Den 5. juni 1915 underskrev kongen den nye grundlov. Den indførte lige almindelig valgret til alle over 25 år. Den nye grundlov var epokegørende, fordi den for første gang gav kvinder valgret til landsting og folketing. Det fejrede kvinderne med triumftog gennem Københavns gader til Amalienborg Slotsplads. Men den nye grundlov var ikke kun kvindernes grundlov. Den var også epokegørende, fordi den gav tyende valgret. Og fordi den satte valgretsalderen ned fra 30 til 25 år. Den nye grundlov ændrede også valgmåden til Folketinget fra valg i enkeltmandskredse til forholdstalsvalg. Og endelig afskaffede den nye grundlov den privilegerede valgret til landstinget. Den privilegerede valgret var et valgsystem, hvor de velhavende havde haft to stemmer, og de begræd den nye grundlov. Diskussionerne af den kvindelige valgret var startet i 1886 med et forslag om kvindelig valgret til Københavns borgerrepræsentation. Tilhængerne mente, at kvinderne skulle have valgret, fordi de havde de samme pligter over for samfundet som mændene. Fordi de havde et ideologisk krav på ligestilling. Men måske først og fremmest, fordi de besad nogle særlige kompetencer, som samfundet havde brug for. Det var kompetencer inden for omsorg og socialt arbejde. Modstanderne mod den kvindelige valgret mente, at det ville bringe uorden i det politiske liv. De mente, at kvinderne var følelsesvæsener, der ikke egnede sig til politisk arbejde. De mente, at de kvindelige kompetencer var bedst udnyttet i hjemmet. Og endelig, at kvinderne var politisk repræsenteret via deres mænd. Kvinder og tyende havde fået kommunal valgret i 1908. Den politiske valgret til landsting og folketing fulgte efter med grundlovsændringen i 1915. På det tidspunkt var der reelt ikke modstand mod kvindelig valgret længere. Man mente, at kvinderne havde fortjent den politiske valgret, og man mente især, at samfundet havde brug for de kvindelige kompetencer i det politiske arbejde. Det var især Højre, der havde været modstander af den kvindelige valgret. Men det var ikke diskussionerne af kvindelig valgret, der trak grundlovsændringerne i langdrag. Det var alt det andet, man diskuterede samtidig. Højre bekæmpede afskaffelsen af den privilegerede valgret længe og indædt. De kæmpede imod nedsættelsen af valgretsalderen. Til gengæld var indførelsen af forholdstalsvalg et ufravigeligt krav for dem. Så i sidste ende var det måske præcis valgret til kvinder og tyende, der muliggjorde de nødvendige kompromiser før grundlovsændringerne i 1915.